Jeg står her med Louise Dupont fra Karlsmindeskolen, og hun var med i kreds-semifinalen sidste år, og så i finalen i år. Og hvad forventninger har du så til finalen i dag? Altså, vi er super glade for at komme i finalen, for som sagt, sidste år der kom vi kun i kreds-semifinalen. Så håber jeg også på, at vi kan vinde finalen. Men det tror jeg også på, der skal bare kæmpes hårdt. Hvad med jeres forsvar, der ikke er gået nogen mål ind? Hvad sker der i dag der? Altså, der vi vil gerne prøve at se, om vi kan beholde. Altså clean sheet, så der ikke kommer nogen mål ind. Hvordan tror du kampen den ender i dag så? Altså jeg tror virkelig, det bliver lige kamp, fordi det er to stærke hold. Men vi håber selvfølgelig, at vi vinder. Ja, held og lykke med kampen i dag. Jo, tak.